I denne øvelse handler det om at holde balancen, uanset hvad der sker. Svømmeren starter med at ligge i åkandeposition. Nu trækker han eller hun knæene mod hagen, så skinneben og ansigt er det eneste, man vil kunne se ovenfra. Nu drejer svømmeren sig 360 grader rundt og strækker benene ud igen. Det vigtige er at holde kroppen i overfladen, både når den er strakt og bøjet sammen.